I gamle dage, når man skulle begynde at spille guitar, så var det ikke helt så nemt at finde sit instrument. Keith Richards fra Rolling Stones, han fandt sådan en harmony-gitar, da han skulle begynde at spille guitar. Jeg står her med Holger Stavnsbjerg. Du samler på de her harmony-gitar. Hvad er det for nogle guitarer? Ja, der var en fabrik i Chicago, der hed Harmony, som fremstillede over halvdelen af alle guitarer og strengeinstrumenter til hele USA fra 1880 til 1970. De begyndte at specialisere sig i at lave nogle elektriske guitarer, som var kopier af Gretsch og Gibson, hvor de startede her med Harmony H70, som vi har her, som jo var en relativ velfungerende lavpris guitar, som kunne købes af de her unge fyre. Det var svært at få fat i en guitar dengang, ikke? Du har et billede her af Stones, hvor de faktisk spiller på nogle af de der guitarer. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, de har det? Kan du lige sige, han startede med at købe sådan en Harmony Meteor H70. Og Brian Jones, han købte sådan en Harmony Stratotone, sådan en ganske billig guitar, som lød meget godt, kan vi sige, men da der var en i 1963, der kom og spurgte ham, da han hørte den guitar, is this a guitar? Så købte han en Gretsch, som blev skiftet ud og kom til at lyde meget bedre, selvfølgelig, ikke sandt? Men det var sådan en guitar, som arbejderdrengene havde råd til både i England og USA, så derfor blev den meget udbredt og populær i 1960'erne. Okay, men eksisterer firmaet i dag? Det blev konkurreret ud af de japanske og asiatiske firmaer i 70'erne, men nu er det genopstået nu, hvor de i Korea, der genfremstiller de alle de her guitarer, fordi det blev kult i USA og meget, meget populært hos de unge mennesker. Så man kan få sådan en genfremstilling for en cirka $1,000 i dag. Okay, men dem du har her, det er originale instrumenter fra 60'erne? Det er alle sammen originale instrumenter, der er importeret fra USA fra 60'erne og har deres stempelnummer fra Chicago osv. Så det er den ægte vare. Ja. Tak for snakken. Ja, tak.